til en side, der hedder dk.dk, hvis det har nogen interesse. Tillykke med sejren. Hvordan så i kampen i dag? Jamen, en meget rodet kamp, hvor vi ikke formår at holde planen helt, men i de afgørende perioder, der spiller vi, som vi skal, og så gør vi det forholdsvis simpelt for os selv. Det så måske lidt bedre ud i går, eller hvordan føler I selv? Ja, det gik mere smertefrit i går, men altså, hvis der var nogen, der skulle kæmpe mindre end i går, så havde de heller ikke fortjent at spille under de her forhold. Så jo, selvfølgelig er det svære. Vi spiller med nogen, der kæmper i dag på hvert point. Og de spiller godt. De formår at gøre det, de er gode til, og få stresset også en lille smule. Men heldigvis så fik vi rimelig styr på det, og men ikke hele kampen igennem, så i hvert fald i perioder. Og i morgen venter et koreansk eller japansk par. Har I nogen foretrukken? Nej, man kan sige, at spillestil er det meget ens, som det er i dag, og vi skal også bare mest kigge på, hvordan vi selv spiller. Kan vi ramme vores topniveau, så er det klart det vigtigste. Men nu må vi se, vi har fået en smagsfuld på det i dag. Der var noget tidligt i kampen med de her bolde. Hvad skete der? De var bare mega hurtige. Vi tyrede dem ud over baglinjen, og når vi prøvede dem, der rammer de baglinjen. Der er sådan to mærker, bolden skal være inde imellem. Og de var for hurtige, og dem ville vi gerne have skiftet, og det fik vi så heldigvis. Så det var det, det var. Til sidst, på jeres Facebook, hver gang I skal i kamp, så står der altid Vammers Buller. Hvad er historien med det? Jeg må nu lade hellere svare på, ikke? Nej, fordi det er Bo, der står for vores side, så du må hellere spørge ham om det. Jeg ved ikke, det var bare en eller anden dag, jeg sad ude i Asien og havde tabt skallen, så sad jeg og skulle lave en opdatering til folk, der følger os, og så lige pludselig så fandt jeg ud af, at det kunne være meget sjovt, når Nuller nu bliver kaldt Nuller, og jeg bliver kaldt Bo, og en forkortelse for den herredobbel, det kunne så passende være Buller, og så synes jeg bare, at Varmers, det var meget sjovt, så det er lidt klichéagtigt, men sådan er det en gang imellem. Super, tak skal jeg. Tak.